Hej, jeg hedder Oscar. Jeg er 12 år gammel og kan godt lide at spille fodbold. Og jeg er Carlo, og jeg er 20 år, og jeg kan godt lide at få huller i tænderne. Hej, jeg hedder Albert. Jeg er 8 år, og jeg kan godt lide at lege med elektronik. Vi skal om 4 dage skal vi til USA i 2 måneder. Og derfor tænkte vi, at vi lige vil vise vores hus først. Her bor vi så i USA. Herinde er badeværelset. Ja. Her er badeværelset. Man kan ikke drikke vandet. Det er fuld af klor. Så har vi stuen her med en sovesofa, der kan klappes ud. Og et tv. 2 TV. Ja, der er også et herinde på det her soveværelse. Vi er lige ved at spise morgenmad. Og så har vi køkkenet her. Ismaskinen virker ikke.